Hej og velkommen til den her video. Hej og velkommen til episode 2. I dag skal vi prøve at klare mappet her i verden nummer 2. Og der kommer også en vi laver en op indtil der ikke er flere verdener. Vi laver en episode hver verden. Så der kommer også en 3. Jeg lavede en regel, så hvis jeg dør, skal jeg gøre et eller andet. Det er det, jeg ikke vil. Og jeg er bare heldig. Det har jeg altid været på. Og så skal vi nemlig... hvad hedder det? Oh my god! Det der var faktisk vildt. Hvis jeg dør, så skal jeg gøre noget. Så skal jeg... så skal jeg lave... Jeg skal lige tænke på, hvad jeg nu skal, hvis jeg dør. Så skal jeg lave et front flip ud på min trampolin. Og bare rulle op her. Jeg optager det, som I alle kan se det. Men jeg skal lande på bilen. Den regel skal jeg ikke lige have. Jeg skal ikke lande på bilen. Prøv lige at vente et sekund. Ja, vi skal nemlig ud og hoppe nu. Ingen tvivl. Så nu skal jeg lave min challenge. Jeg går ud og hopper nu. Ja, jeg viser jer alle sammen det. Det er nemlig her, jeg bor. Det kommer til at være lidt larm. Jeg viser jer alle sammen det. Okay. Okay. Jeg skal lave 2 ting. Og den næste er den her. Så går jeg ind i. Det går jeg. Jeg laver en mere challenge. Og jeg kommer. Jeg er tilbage igen. Det var lidt svært. Jeg går lige ind på scenen igen. Jeg er tilbage igen. Det var faktisk en svær challenge. Hold op, men for at tage emotionen af det. Ja! Jeg gider ikke til at dø igen. Så hver gang jeg dør, skal jeg lave et trick på trampolinen. Og ingen tvivl. For det første. Okay, den har været kappet. Og det der gælder ikke. Jeg optager sgu ikke derude igen. Hvorfor? Okay. Hvis jeg ikke kommer forbi den her inden den... Jeg har 3 forsøg mere. Hvorfor er det så svært? Okay, det var faktisk... Please ikke du. Og nu, ligesom de andre regler. Så jeg følger de samme regler igen. Okay. Oh my god, jeg synes også, I skulle abonnere til Minecraft-gutterne. Ja, jeg synes også, I skulle abonnere til den lille dansker. Nej. Det var faktisk svært, det der jump. Jeg kunne virkelig godt... Det der galt ikke.
Hvis jeg har et forsøg mere. Jeg vil ikke dø, jeg vil ikke. Sidste forsøg. Og ja, det var faktisk svært, det der. Det der var faktisk 2 gange sværere. Det her spiller måske lidt for svært. Ja, det var det, jeg snakkede om. Oh my god, jeg faldt i void der. Oh my, nah! Det der galt ikke. Jeg kunne ikke gøre en skid. Umuligt, jeg klarede det der. Men næste trick, jeg skal lave en vandmølle, og hvis jeg ikke klarer det, skal jeg gøre 2 gange frontflip. Fordi jeg kan nemlig ikke finde ud af det. Se hvem der. Nej! Der står ham der. Ja, jeg gjorde det perfekt timing. Det her går så godt. Hvor 3 her kommer vi. Jo. Nej. Oh my god. Sidste. Jeg har kun. De har ændret. Det der havde jeg ikke lige set. No way. I did it again. Nej. Det der, jeg havde ikke lige tænkt på det der. At de bare kunne falde ned. Det havde jeg ikke lige set komme. Det var jeg gjorde det der. Please. No. How I doing that? Allerede 54% igen. Jeg glæder mig til at komme ud igen. Det var det heldige, jeg bremsede der. Ellers havde jeg været død. Okay, det er blevet rigtig sværere. Nej, jeg faldt. Og hvis jeg når til 60. Så hvis jeg falder nu, så skal jeg lave 3 ud på trampolin. 60. Og jeg må ikke snyde. Jeg sagde mig nødt til sidste forsøg. Og klar, nu speedrunner jeg det hele. Jeg skal klare det. Ups, der skal sidste forsøg, hvis jeg dør nu, så er jeg fucked up. Nej. Jeg troede, de der ikke var læser. Det der galt ikke, fordi jeg ikke vidste det. Det der havde jeg ikke tænkt på. Jamen lover jeg, lige så skal jeg bare lave 6 forsøg. Jeg gør 6 ting, forskellige ting. Hvis jeg dør næste gang, fordi jeg gad. Nej! Det der var umuligt. Nu skal jeg lave 8 forsøg. 8 forsøg, hvis jeg dør. Jeg speedrunner det. Jeg skal nok tage de der gange, jeg døde i faktisk episode 3. I episode 3 faktisk.
Så skal jeg nok tage alle de gange, jeg er død i episode 3. Det var ikke svært, det her. I episode 2, den er faktisk svær. Umuligt, I klarer den første forsøg. Og det hedder altså skateboard op i. Eller den hedder faktisk skate op i. Hvordan gjorde jeg det der? Er jeg bare parkour-master? Parkour. Hvis jeg kom for lavt, så er jeg død. Jeg kan se slut. Ja, jeg kan se slutten. How I doing that again? Please, jeg kom der. Please, jeg. Bro. Bro, hacken. Klar. Jeg mangler så lidt. Nu skal jeg nok tage de der 10 forsøg ved 12 forsøg ved 12 forsøg ved episode 3. Og den kommer jeg også til at lægge ud i dag. Nej, jeg vil ikke dø. Hvis der kommer, jeg kan se slutningen. Part 3, episode 3. Der kommer jeg til at lave mod 3 og alle de der 14. Vi ses i næste video.